Mette Frederiksen, you're not telling the Danes how they are going to pay for the rising defense cost. Is it because you don't know how? I will answer in Danish because this is a more internal affair. Vi følger faktisk den proces, vi har besluttet os for fra starten, kan man sige, i den her del af oprustningen af det danske forsvar. Vi ønsker, at Danmark skal kunne forsvare sig selv. Vi ønsker, at kampkraften skal op. Derfor har vi givet den meget klare besked til forsvarschefen. Køb, køb, køb. Vi har lavet en accelerationsfond. Den er finansieret i år og næste år. Og de afledte driftsudgifter, der følger i de kommende år. Og det har vi kunne gøre primært fordi, at dansk økonomi er stærk, og fordi vi vokser. Så har vi sagt meget klart til vores allierede, at vi selvfølgelig har tænkt os at leve op til de mål, som jeg forventer, vi beslutter på Haag-topmødet i NATO om få uger. Det vil kræve yderligere bevillinger til dansk forsvar, ligesom vi jo er forpligtet i forhold til Arktis og det høje nord. Når vi kender omfanget af vores styrkemål, når vi har truffet en principbeslutning i NATO omkring nye procentsatser, så vil vi selvfølgelig fremlægge den økonomi, der skal understøtte det. Men det er, kan man sige, den proces, vi har valgt, og som vi synes er den rigtige som regering.